lige hurtig statusopdatering her, inden videoen begynder. Jeg var så smart sidste år, da jeg solgte min gamle båd og lagde alt grej gå med. Altså specifikt ankergrej også. I dag er det onsdag. I morgen torsdag har jeg planlagt at tage den allerførste tur i den nye båd. Så jeg var lidt i panik. Fordi der har været så meget drill med den her motor indtil videre, at jeg måske ikke er helt der, hvor jeg stoler på motoren endnu. Så jeg tænkte, jeg har brug for en ankergrej i tilfælde af, at shit goes loose. Kom i Biltema. Her klokken... hvad er klokken nu? Ja, nu er klokken 2 minutter over, så de er lige præcis lukket. Og få noget ankergrej, bare lige in case of emergency. Og man kan jo måske argumentere lidt for at tage det noget roligt. Du når det nok en anden dag. Hjerte. Men jeg har simpelthen så meget lyst til at skulle sejle. Ikke med at lade sikkerheden gå på kompromis, men jeg bliver nødt til at starte et sted. Og jeg skal ikke sejle til Læsø eller noget som helst. Jeg skal bare ud og have tjekke motoren af, se om der er den power i, vel at mærke, den starter fint og det hele. Men have en idé om, hvad det er, jeg arbejder med. Så det er eventyret for mig i morgen. Jeg skal først på arbejde. Jeg skal først sove og så på arbejde. Men for jer, så begynder rejsen nu. Okay, det er blevet testsejladsdag. Og jeg er lige hurtigt nede ved båden. Fordi jeg er nede ved båden lige at smide ankeret, ja. Og hente brændstoftanken, fordi jeg skal lige fylde noget mere brændstof på. Og måske lige blande noget totaksolie, bare for at være sikker. Jeg er lidt usikker på, om selvblandertanken den virker, så det får jeg måske testet af i aften, forhåbentlig. Jeg skal lige smide anker af, op og hente noget totaksolie, fylde noget benzin på. Her må ud og gå med hunden. Aftensmad. Og så prøver vi at sætte båden i senere i dag. Nu er det store spørgsmål så. Kan ankeret komme hernede i? Eller er det for stort? Det kan simpelthen lige til dels snige sig ned i. Det var ingenting. Det var jeg lidt i tvivl om. Godt, jeg får sat nye luger i. Så er der ankerlin, noget bly, snor, så det er nemmere at ramme til bunden. Lidt kæde og nogle sjækler. Det passer perfekt. Faktisk så kommer I med på jomfrurejsen, fordi forhåbentlig kommer der ikke vand ind, men det er lige så meget det, jeg skal teste. Jeg har lavet nogle små reparationer på skroget i bunden, så jeg skal teste, om der kommer vand ind. Forhåbentlig teste motoren lidt rundt, og hvis alt spiller som det skal, så kan det være, at jeg tager en tur herfra, hvor jeg sejler fra Frederikshavn, Rønnehavn til Strandby, se hvor meget gas den giver. Yes. Men skal jeg tanke den her. Jeg døjer lidt med, at tanken den udvides og smider benzin ud. Så det skal jeg have fundet en løsning på et tidspunkt. Men indtil videre er der så lige fyldt noget benzin og noget olie for at tage en tester. Totaksolie, blande bære. Check. Let's get home.
så er det tid til at komme afsted. Jeg skal lige have fyldt noget mere benzin på tanken og lige have kørt noget totaksolie i. Og en ekstra gang lige have tjekket bagproppen på båden. Og så er vi faktisk ved at være klar til afgangen. Følg med. Okay, vi er klar. Make it or break it. Gjort fortøjningen klar foran. Sat batteri og brændstof til. Nu skal jeg bare lige have koblet traileren på bilen. Og så over til slipstedet. Okay, så statusopdatering. Den sejler. Jeg havde lidt problemer med at få den i vandet, derfor tog jeg ikke noget video af det, for der er utrolig lavvand. Måske er motoren en lille smule overdimensioneret i forhold til. Tager rimelig meget vand ind over agterspejlet. Så det er bestemt noget, jeg bliver nødt til at kigge nærmere ind på et eller andet tidspunkt. Finde en løsning på, eller om det er motoren, der skal stilles, er jeg lidt i tvivl om, men den sejler. Det er en god start. I was born under the sun, so why am I so afraid of it? Made peace with all I've done, but that just wasn't enough. Change direction once or twice, yes I am ashamed of it. I try to keep my soul intact. What else could I have done? I wanna say, hey, oh, woman and I'm cold. Oh, I wanna go home alone. I wanna go home alone. Hey, oh, calling on my own. Oh, I wanna go home alone. I wanna go home alone. So far so good. Noget ind uden at synke eller noget som helst. Jeg var lige henne på min plads og forsøger at lægge den til. Og jeg kan godt mærke, at det er noget andet det her. Det er større båd, end jeg er vant til. På en god måde. Det føles som et skib, man har bundet. Ja. Men der er helt klart nogle forbedringer, jeg lige skal kigge på, inden den sådan helt skal søsættes fast. Men en god start. Succes. Ja. Det eneste positive, jeg kan sige, det er, at der er flere positive ting, jeg kan sige, men en af de positive ting, jeg kan sige, det er, at vandlinjen, den har jeg vist fået sat rigtigt. Og det er jo bare win-win, kan man så sige. Det er helt perfekt. Det er 10 ud af 10 for prøvesejlads. Win-win. Når man husker at putte bedemandsknappen på. Okay. Så nu er jeg kommet ind. Og skal trukke båden op igen. Ja, så det gør vi nu. Okay. Noget helt andet til fremtidig Rasmus. Reminder til mig selv, når sæsonen er slut. Sørg for at skifte den her vogn ud med en ordentlig bådtrailer. Just saying, det var lidt svært at sætte det. Jo, ganske vist var der lavvandet, men det var ikke det nemmeste. Nogle ordentlige ruller, ordentlig vogn. Succes. Det her, spændende. Nå, okay.
What to do. Navnekort. I scanneren her. Porten åbner. Og tid til at få hjelmen op. Okay, ærligt. Jeg er lidt spændt på, om det her det kommer til at fungere. Also, reminder nummer 2. Vent med at sætte båden i til det højvandet, for det her, det er godt. Det er noget juks. Vi prøver, se om det ikke er et succes. Vi prøver. You, get over there, out and up. Succes. Succes. Det var simpelthen en succes at få den op på land igen. Kids, don't try this at home. Den kom simpelthen op og det hele, og efter bilen. Nu vil jeg lige skylde båden og motoren. Ja. Der gik bomben ned igen. Jeg skal finde en eller anden god løsning til den bom der. Der må være en refleks, den kan stoppe for eller et eller andet. Men ja. Nu har jeg kørt båden over på plads, og så skyller det hele af. Og så skal jeg hjem og gå med min hundetur. Det bliver rigtig godt.